Har du nogensinde tænkt over, hvor godt et miljø vi lever i? Har du nogensinde tænkt over, hvor godt et vejr du omgiver sig af? Har du nogensinde tænkt over, hvor godt du egentlig har det? Men har du egentlig også tænkt over, hvor længe det egentlig vil vare? Jorden bliver varmere og varmere, og isen på kloden begynder at smelte mere, end det har gjort før. Meget mere. Oversvømmelser bliver hyppigere og hyppigere. Derfor er der flere og flere, der dør. Du, eller en du kender, kunne være en af dem. Undersøgelser fra Oxford Universitet viser, at gennemsnitlige temperaturer stiger med 2 grader hver generation. Selvom det lyder let, er det faktisk rimelig meget. Det kan nemlig om 50 år smelte halvdelen af verdensisen. 10% af jorden vil ligge under hav. Heriblandt Danmark. Derfor er vi nødt til at standse denne forfærdelige fremtid. Koldioxid er en væsentlig grund til denne globale opvarmning. Det forstærker drivhuseffekten, som er en dyne over os. Den holder os varm, og når den forstærkes, bliver den tykkere. Derfor skal koldioxidudslipningen stoppes. Og her er det dig, mig og os, der har den største rolle. Cykel til dit arbejde, i stedet for at køre bil. Eller i værste tilfælde, brug kollektiv trafik. Når du derhjemme ikke gider at rejse dig for at slukke lyset, bruger du en masse strøm, der påvirker den her koldioxidudledning. Brug mindre træmøbler og hjælp med at formindske træ. Nedfældning, fordi de er vores venner i denne globale opvarmning. Har du nu forstået, hvor stor en rolle du har i global opvarmning? Kig ud af vinduet. Kan du se solens belysning, hvis du ønsker, at du bliver ved med at se solens belysning? Skal du gøre noget ved det? Du har et ansvar. Du kan gøre en forskel, og du kan redde verden.